Så har vi Kronborg om bagbord. Det har taget en times tid. Ej, det har taget 4 timer fra København og hertil. Det ser meget fint ud, ikke? Og jeg forstår godt, at svenskerne ikke turde sejle så tæt på. Det er altså der er nogle fine kanoner deroppe. Så det er a Fighting King's Castle. Motherfucker. Nå. Men goddag. Woohoo. Det er bedst at holde fast i et eller andet. Nu kan jeg nok heller ikke filme så meget mere, fordi jeg skal også lige holde øje med trafikken her i farvand. Men Kronborg er til bagbord, og om ikke så længe så er jeg forbi, og så sejler jeg mod Gilleleje. Ja, det er planen. Hej igen.